I bachata, der handler det om først og fremmest at mærke sig selv. Dernæst at mærke musikken. For man danser med musikken, med rytmen, med instrumenterne. Bachata består af 5 forskellige instrumenter og en sanger ofte. Og man danser med dem. Og så danser man også med en partner. Altså det handler ligesom om at mærke det hele. Og hvis du tager til den Dominikanske Republik, så vil du ikke se 2 mennesker, der danser en. For det handler om at udvikle sin egen personlige stil. Så det handler ikke om, jamen hvad tænker alle andre, hvad ser alle andre. Nej, det handler om, hvordan føles den her dans for mig, og den person, jeg danser med. Det er en dans, som du kan danse med familien, med dine venner, med din kæreste, din ægte mand, ægte kvinde. Det er en dans, du kan danse med alle.